Goddag, mine damer og herrer, er det endnu gang tid til at gå ind gennem i Goat Simulator. Så sidste gang spillede vi som en, det kommer lidt an på rækkefølgen på videoen, hvornår jeg uploader dem. Jeg ved ikke, hvad vi spillede som sidste gang, enten en delfin eller en flamingo. Kreativt, jeg ved ikke hvad. Men den her video i hvert fald er filmet lige efter, jeg spillede som en flamingo. Og det, som der skete med flamingo, var ligesom, at jeg fik det her Catavision, eller hvad den hed. Catified. Tingest, whatever. Som det ligesom, der gjorde de her katte, som der kom som fra siden af og så videre. Og da jeg så ligesom gik tilbage her til main menuen, for jeg kunne spille nu som en dromedar, som jeg planlægger den her gang. Så de her ting, de var der fucking stadig nemlig. Jeg blev nødt til at gå helt ud af spillet og så genstarte det igen, fordi det er sådan, de er kraftigt, man skræmmer mig, de små missekatter, mand. Jesus Christ, de er satan selv i egen firebenede person, eller hvad vi er. Payday, awesome. Play that shit. Dromedar, Humbre, the camel, det er en kamel, åbenbart. Dromedar. Hvad er forskellen på en kamel og en dromedar egentlig? Er det ikke en dromedar har kun én pukkel, mens en kamel har to, men den her har jo én. Jeg kan ikke huske, hvad en dromedar er. Jeg kan bare, da jeg var yngre, jeg skulle gerne mene det med kun én, for jeg kan huske, ligesom da jeg var yngre, så bladede jeg mig fucking meget med, ligesom at jeg vidste, at hvad forskellen på en kamel og en dromedar var. Nu er jeg blevet ældre, nu har jeg fucking glemt det, men altså, var det ikke? Der. Dromedar. Eller kamel. Camelodar. Kammerkamelion, simpelthen. Kammer. Jeg er en dromedar. Gå med dig. Et stort væsen af slags, i hvert fald. Meget højrigt. Meget tabert. Nej, ikke tabert. Hvad for et ord, jeg leder efter? Sådan meget sådan ærigt, skulle jeg til at kalde det. Men den tunge gør kraftigt, den ikke meget ærigt. Og så samtidig med den her mohawk, den er kørende. I dag, jeg er en punk rocker af en dromedar, simpelthen. God save the queen, mates! Bam! gud, er nogen, der kender den reference? Det ved ikke, om der. Det er Sex Pistols i hvert fald. Fuck. Så hvad vi kører her fra starten af i hvert fald? Fik jeg lavet det her sidste, jeg kan ikke huske, om jeg gjorde det. Har jeg måske nok gjort. Pick up a chocolate bag and set it on fire. This bag is gonna be on fire! Chocolate bag. Noget siger mig, at det nok ikke er... hvad er det? Nope, det var ikke den. Så, ja, så okay. Chocolate bag, awesome, fantastisk. Og så sætter ild til den. Okay. Hvor gør vi så af den? Sætter vi den? Vi sætter den herude foran, naturligvis. Haha. Prank, bro. Lad os se, hvad der så sker. Der er faktisk nogen, der kom ud. Ja, hvad sker der? You damn kids! Nej. Der gik ild i ham. Hvor gjorde han af han? Kaster han bare det ud? Det tror jeg så ikke. Musen er fucket op et øjeblik. Nu går det ind i hans hus, sikkert når du ringer ind efter brandvæsen og så videre, sådan, it's just a prank, bro! Oj, fucking Kristus! Politi, slap af, it's just a prank, bro! Anyway, hvad var det egentlig, som der stod der før med, at jeg kunne fucking svæve, eller hvad var det? Jeg ved ikke. Som flamingo, så kunne jeg ligesom, jeg kunne flyve, men jeg synes lidt, den bliver større, er det gør den det? Er det bare mig? Jeg ved det ikke, jeg gør noget her, nope. Jeg synes, den bliver... ja, den bliver sgu større, gør den ikke? Eller er det bare mig? Jeg tror nok, det er bare mig. Jeg vil blive sindssyg. Måske vi ligesom, hvis jeg smadrer ind i flere ting, gør det noget? Du der! Nu bliver den i hvert fald lige dog. Ej, for klamt. Bliver den så... jeg ved ikke, om den bliver fucking større, eller om den ikke bliver større. Jeg snakker omkring hans package, han har kørende her. Eller hans pukkel. Hvis du kan engelsk, har du nok grinet, fordi det er... ja, package, haha. Jo, den bliver altså større. Jeg ved ikke, hvordan den bliver større. Det må være eller med ligesom... jo mere pis det er, jeg gør, desto større bliver den. Jeg har ingen idé. Jeg er kun skræmt. Jeg ved ikke, altså ligesom... der er også den her grønne ting, der ligesom er foran mig. Som der ligesom viser, hvad jeg kan slikke på. Men det var der ikke rigtig før. Bliver den større? Jeg ved ikke, den bliver større. Jeg er så fucking i tvivl på det her. Hvad er det? Dromedar, du skræmmer mig. Det må være ligesom jo... ja. Jeg tror, det er... Jeg ved det ikke. Jeg tror ligesom, jo mere det er, jeg slikker på, desto større bliver den. Er det sådan, logikken den ligger? Jeg ved det ikke. Jeg venter bare på, at jeg begynder at svæve. Vil gerne gøre det pludselig. Ja, den bliver større for hver gang, jeg slikker i hvert fald. Gud, fucking Jesus. Nu kan den ikke blive meget større i hvert fald, men... ja, hvor tager vi den så herfra? Jeg er blevet til en luftballon, der ikke kan gå i luften åbenbart. Nope. Jeg kan ikke blive meget større. Jeg er en...
Jeg er ikke en luftballon, jeg er en jordballon. Jeg er også brun, så det er også meget passende. Ja, luftballon, den kan gå i luften, en lorteballon. Igen, brun, passer mig godt. Hey, fellow luftballon. Eller, jeg er ikke en luftballon, jeg er en jordballon. Du... Nå, den her, den kunne ikke få luften sidste gang, jeg prøvede, så det er måske meget passende nu. Nu er jeg inde i den til gengæld. Gud. Det er lidt forkert, men hvordan... Jeg skal have fundet ud med den her luftballon, hvordan jeg får den i luften. Sugar and coffee. Jamen, har I råd til at servere mig? Som I kan se, så er jeg meget at fylde op i hvert fald. Jeg har en stor tank bag ved mig, som der bare skal fyldes op med kaffe, så bare så meget jeg har. Jeg kan ikke engang se, hvad fanden der foregår. Jeg smadrer egentlig bare rundt. Hyggeligt. Masser af hyggeligt. Okay, cool. Jamen, jeg takker for kaffe. Jeg skal ud på flere jordballons eventyr. Men der er nu politiet lige efter mig. Gud! Politi, jeg har ingen respekt for jordballoner. Gå med dig, politi. Lad mig være alene ude i den her verden her. Værende en jordballon. Jeg er nu en jordballon på jul. Det ligner slet ikke, at jeg har sådan en gigantisk afro bag mig. Funky, må man da kalde det. På højt niveau. Velkommen til 70'erne. Oh, fucking Jesus. Okay. Jeg vidste ikke, jeg kunne flyve. Men selvfølgelig... De funky 70'erne tid, der flyver vi alle sammen, for vi er alle sammen høje på LSD. Rigtig meget herude faktisk, som jeg fuldstændig har misset herude ved den her savanne, som der er ved siden af byen. Og det er lidt irriterende, at jeg slet ikke kan se noget, på grund af, at jeg er en gigantisk dromedar. Men hvor fører det hele egentlig hen? Det er jo sådan meget... Jeg er nødt til, at de kommer til at lave en eller anden Løvenes Konge-reference her, eller sådan med den der store sten, der er i baggrunden der. Næh, en dromedar, jeg er også en afro. Og jeg er også en jordballon. Ja, mange ting. Men den sten, der er heroppe, jeg er sikker på, at der er noget op på den her sten her. Hvis jeg nu... Jeg ved ikke, om jeg snyder her, men nu går jeg altså lige hen til flamingoen. Og så... Igen! Perfekt! Start på en flyvekurs. What? Jeg kan ikke finde ud af at snakke, jeg kan heller ikke finde ud af at flyve. Det er en god start på det her. Men jeg vil se, hvad der er for sådan for enden af den der... Og ja, vi kan se dromedaren der baggrund i hvert fald. Han er ikke svær at misse. Om der er et eller andet oven på stenen, for det er, hvad jeg ved med, der er. Nope. Nej. Åbenbart ikke. Nej. Okay så. Hvad er der på den anden side det her også? Kan jeg gå herover? Jeg er usikker. Jo, det kan jeg. Jeg kan sgu gå. Nice. Jamen hvad? Gud. Nu er der sandstorm. Det er da lidt rude, er det ikke? Ha. The rude sandstorm. Get it? Fuck, nu ved jeg slet ikke, hvor det helvede er, jeg flyver hen. Jeg er fløjet vild. I stedet for faret vild, fløjet... fordi jeg flyver... sjov. Men du ved ikke hvad, jeg tror egentlig bare, jeg vil stoppe den her video her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg skal lige have undersøgt ligesom alle de andre ting, som man kan lave i det her Ghost Simulator. Fordi jeg kunne forestille mig, at der er sådan her tusind ting, jeg fuldstændig har misset af de her ting, der er rundt omkring. Den der donut, der kan man sikkert lave noget med. Eller biografen for eksempel, eller... Det der Tron-lignende bygning, der jeg lige fløj forbi der. Der er sikkert mange ting, som man kan, den der kanon der også. Der er sikkert mange ting, som man kan. Jeg skal bare lige tage noget undersøg, sådan hvad kunne egentlig være sjovt at lave videoer sammen med. Ellers hvis I kan nogle ting, prøv at komme med nogle forslag, så skriv dem lige ned under, som jeg skal prøve at tjekke ud. Så ja, tusind tak fordi I så med. Håber I kunne lide videoen. Ses igen næste gang. Og så må jeg altså have det fantastisk. Jeg er en flamingo.